Affiliate Keeper Camp er et målmandstræningstilbud for målmænd i alderen 12-15, og som er det tilbud til målmænd, som kommer udefra. Altså det vil sige, det er ikke vores egen målmænd, det er målmænd, som kommer ud fra vores samarbejdsklubber eller fra omegnsklubber, som kan komme herind og få et kvalitets målmandstræningstilbud. Og det er det, vi prøver at lave. Et stærkt tilbud med en masse kvalitet, så vi forhåbentlig kan rykke de her unge mennesker, give dem nogle værktøjer med hjem. De kan gå hjem og arbejde hver dag. Vi tror selvfølgelig ikke på, at vi kan flytte dem på tre dage, men vi tror på, at hvis vi giver dem en masse gode værktøjer med hjem, så kan de forhåbentlig gå og arbejde videre med dem hjemme i klubben. Tristan, du bruger denne weekend i AGF's Elite Keeper Camp. Hvorfor tænkte du, at det var noget for dig? Fordi jeg føler, at jeg gerne vil blive bedre til at stå på mål. Fordi jeg gerne vil blive bedre til at stå på mål og lære en hel masse herinde. Hvilke målmandstekniske ting kunne du godt tænke dig at blive bedre til? At komme ned i en mod en, og bare ture at komme ind i den, og så måske at kaste mig bedre. En målmandsteknisk, hvad er det for nogle områder, vi kigger på og prøver at styrke? Jamen, vi har sådan en ordentlig kæde, der hedder deres redningsspil. Det vil sige nogle tekniske færdigheder inde på stregen, hvordan de placerer sig og står. Og derudover sådan noget en mod en. Hvad for nogle forskellige måder, man kan løse en mod en situation på. Noget indlægstræning, hvordan kommer vi i feltet. Og så snakker vi lige så meget også om deres mindset. Det her med som målmand at være modig, ture angribe boldene, ture gå i feltet. Det er noget, det vi lægger meget vægt på herinde. At man er modig og man er afklaret. Hvad føler du har fået ud af det indtil videre? Jeg føler allerede, at jeg er blevet bedre til at kaste med efter bolden og gå ned i nærkampene. Det har nok været alle de skudøvelser, der har været, fordi at så kan man lidt prøve lidt af vejret, fordi at så kommer der alt. Og din bedste redning, hvornår har du lavet den? Den har jeg også lavet i en af skudøvelserne, ja, hvor den kom lige op i krogen, og så, ja, så blev den bare taget. Hvorfor ønsker vi fra AGF side at afholde sådan en camp her? Jeg synes, vi har som stor klub et ansvar for at give noget tilbage til lokalområdet, og særligt også til målmændene, som nok tit er lidt en overset gruppe rundt omkring ude i klubberne. Og derfor så vil vi godt i hvert fald give målmændene mulighed for at komme herind og lave noget målmandstræning. Er det her noget, du vil anbefale til andre unge målmænd, som måske har stået med de samme overraskelser som dig, inden du melder til her? Helt klart, fordi at man prøver bare meget mere her, end man gør i sin egen klub. Eller det gør jeg i hvert fald. Jeg synes bare, det er i hvert fald mega fedt.